Vidste du, at 17% af alle danskere tænder en cigaret dagligt? Hvorfor ryger du? Altså til at starte med, der var det egentlig fordi, at det var lidt sejt at ryge, og så blev det bare til en dårlig vane, og så har jeg egentlig bare ikke fået stoppet. Jeg ville gerne stoppe med det, men det har jeg ikke fået gjort. Det var blevet til en dårlig vane. Vidste du, at der er flest rygere blandt de middelaldrende og færrest rygere blandt de unge? Hvorfor startede du? Det startede jo egentlig bare med, at jeg tænkte, at jeg bare kunne være fastryger, eller ryge en gang imellem. Og det gik også fint de første par måneder. Men det ene tager ligesom det andet. Lige pludselig var jeg afhængig af det. Vidste du, at tobaksrøg indeholder over 4.000 forskellige stoffer, blandt andet gas, luftarter og partikler? Kender du konsekvenserne af rygning? Jeg kan faktisk mærke det. Jeg har astma en gang imellem, der har jeg været nødt til at stoppe med at ryge. Og så dumt, så har jeg startet igen, men har været stoppet flere gange.